Katowice igen. Danikken kommer ikke til fremoverredning af Morskov. Undskyld, Per Nielsen var det, der ikke kommer ind på Rønele. Morskov igen. Og Morskov kan stå, som han gjorde i situationen her. Så er meget vundet for Brøndby. Kanonredning af Morskov. Der kommer Peter Møller. Med venstre benet, og derinde Brøndby foran 1-0. Peter Møller ind på midten til netop Ebbe Sand. Og Brøndby foran efter en halv time. Et uhyre vigtigt mål for Brøndby. Og fuldstændig chok på Helge Dotto. Knægten fra Hadsund. Der laver sit tredje Europa Cup-mål. Ebbe Sand og 1-0 til Brøndby. Felipe ind imellem Dan Eggen og Vilfort. Og det er svært at se fra den vinkel, lad os prøve, om vi kan se den her. Felipe igen. Og Dan Eggen ude med riven, men lidt svært at se, om man også får prikket til bolden. Det her kunne det godt se ud som om, at dommer Kolina har ret. 22,5 minut er vi inde i anden halvleg. Jukanovic og Mogens Kroh. Ja, hvorfor ikke? Mogens Kroh. Ny stor præstation, fristes man til at sige, af Brøndby. I øvrigt også af dommer Kolina her. Og Brøndby vinder kampen med 1-0 på det mål, som Ebbe Sand lavede i første halvleg.